Ja, og det er så udsigten over Manhattan. Til venstre i billedet ser I FN-bygningen. Og til højre ser I New Yorks næsthøjeste skyskraber, Chrysler-skyskraberen. Fru Andreasen, hvor høj er New Yorks højeste skorsten? Det ved jeg ikke, og det synes jeg også er rystende ligegyldigt. Og det er så Empire State Building. Det er verdens højeste bygning, og den har over 6.000 vinduer. Hvem er så ham manden? Det er Venus Pusser. Nej, det er min onkel. Han selv ringer og spørger. Hold så op med den uro! Ja, og det er så 42. gade. Det er der, alle de store firmaer ligger. Og det er også der, Empire State Building ligger. Hold så op, Jørgen! Elin? Elin? Fru Andreasen, der er altså en eller anden, der sidder og kaster med papir og skugler. Ja, nu skal jeg altså holde op. Jeg vil altså ikke blive ved at vise lysbilleder, hvis ikke I opfører jer ordentligt. Willy! Willy! Ja, og det er så krydset mellem Fifth Avenue og 42. gade. Under krydset ligger et vigtigt knudepunkt for undergrundsbanen. Og 42. gade, det var den gade, vi så før. Hold op med det deroppe. Jørgen, hold så op. Nå, det var så krydset mellem Fifth Avenue og 42. gade. Fru Andreasen, der er en hund nede på gulvet. Jørgen, hold så op med det vrøvl. Ja, og det er så Frihedsgudinden, som står ved indsejlingen til New York. Den kan ses på meget lang afstand. Og den er det første, man ser, når man kommer sejlende til Amerika. Er det ikke soft, der er, som står med? Og så op med det brøvl. Fru Andreasen, det ligner altså en soft ice. Ja, jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad du synes, det ligner. Men det er altså en fakkel. Hvad i alverdens rige og lande laver du dernede? Det var fordi, jeg tabte mit viskelæg. Du skal aldeles ikke sidde og viske nu. Det ved du udmærket godt. Det er en tølbaragtig optræden. Jeg vil ikke vise lysbilleder, hvis ikke I kan lære at opføre jer ordentligt. Niels Ole, se op på mig.